Yes, jeg vil sige noget om gutten der, og jeg kan begynde med et citat fra ham her. Jeg vil have en del citater af Lewis i det følgende. Alle citaterne, undtagen det der, vil være på dansk, og alle citaterne, undtagen de få, jeg har fra Narnia-bøgerne, vil være i min egen oversættelse, hvor jeg selv har oversat det. Men jeg tænkte, jeg ville begynde med det her citat, som vil indfange noget af tankerne hos Lewis, hvor han siger, "This is one of the miracles of love. It gives a power of seeing through its own enchantments and yet not being disenchanted." Hvor han altså her bruger kærlighed på spørgsmålet om fortryllelse. Og det begreb, enchantment og disenchantment, er et begreb, som også fylder en del hos Lewis, også i hans egen personlige udvikling. Og som i perioder i europæisk idehistorie i det 20. århundrede har fyldt en del. Kommer fra tysk, en Säuberung, og spørgsmålet er altså om fortryllelse og affortryllelse. Hvor at det er blevet brugt til forklaring af religion og en idehistorisk udvikling, hvor man har talt om, at der i vores tid, altså i det 20. århundrede, har man så talt om, at der sker en affortryllelse af verden. Tidligere sagde man, at verden var fortryllet. Man forklarede ting ud fra forskellige begreber, som så i det 20. århundrede blev forstået som religiøse, forklaret ud fra ånder og guder og forskellige andre ting. Men var der så nogen, der sagde, Max Weber sagde, en tysker, at det i virkeligheden var videnskaben, der kunne forklare det bedre. Og derfor forsvandt den her fortryllelse ud af verden. Vi så det tingene på en anden måde. Der skete en affortryllelse af verden. Den forestilling om tingene havde Lewis også på et tidspunkt, men han vender sig fra den. Han kommer til at tænke anderledes om det. Og han bruger så her et eksempel om kærlighed som et mirakel, som en måde at se på verden på. Og se verden som fortryllet. Verden er fortryllet, når man ser på den med kærlighed. Man ser noget andet, når man ser på den med kærlighed. Men det at se med kærlighed er så ikke selv en affortryllelse af verden. Man fastholder alligevel den her fortryllelse af verden. Når man så skal gribe fat i Lewis og beskrive ham og forskellige tanker hos ham, hvordan skal man så gøre det? Ja. Ja, undskyld. Ja. Jeg oversætter. Dette er en af miraklerne ved kærlighed. Det giver os en kraft til at se gennem sin egen fortryllelse og er selv ikke affortryllet. Det er en af miraklerne ved kærlighed. Det giver os en kraft til at se gennem dets egen fortryllelse og er selv ikke affortryllet. Ja, det kan I tænke over. I kan spørge til det lidt senere. Hvordan skal man angribe Lewis? Lewis er lidt af en hybrid. Han er svær at placere. Og der kom for nogle år siden en Cambridge Companion to C.S. Lewis. Det er sådan en serie, der findes om alle mulige forskellige personer, The Cambridge Companion til forskellige. Og i den her The Cambridge Companion, den består af artikler af flere forskellige personer, men den er delt ind i 3 hovedområder. Når de forholder sig til Lewis' forfatterskab. Den ene, det er, at man forstår ham som videnskabelig lært. De sider af ham. Den anden er som tænker, og den tredje er som forfatter. Og når man forholder sig til ham som videnskabelig lært, så er det hans skrifter om middelalderen, om renæssancen, om det 17. århundrede i England, om Shakespeare og andre ting, som han skriver lærte værker om, som var hans fagområde. Når man forholder sig til ham som tænker, så er det sådan mere bredere bøger,
Han skriver om kristne og andre emner, sådan filosofiske tanker, han giver. Når man forholder sig til ham som forfatter, så er det hans børnebøger, hans science fiction bøger og andre bøger af den slags, hans skønlitterære forfatterskab. Og man kan gribe sig af Lewis på de forskellige måder og komme til ham på forskellige måder. Og også når det gælder mytebegrebet. Hvad forstår han ved mytebegrebet? Hvordan skal man forstå det hos ham? Hvad forstår han ved det? Og man kan forsøge at eksemplificere det på forskellige måder. Det jeg vil gøre her, det er at, som Niels også sagde i introduktionen, jeg vil særligt trække nogle ting frem fra hans filosofiske tanker. Men jeg vil ikke begrænse mig til det. Men jeg vil gøre det og pege på nogle af hans refleksioner omkring mytebegrebet og myten, og hvordan myten skal forstås, og hvad hans forståelse af myten betyder for hans forståelse af det at være menneske i den her verden. Men jeg vil også inddrage Narnia og andre ting, og jeg vil også inddrage hans eget liv. Så jeg vil gøre det på den måde, at jeg først siger noget om hans tanker, som kommer til udtryk nogle forskellige steder, om mytebegrebet. Så vil jeg vende mig til hans liv og pege på nogle linjer i hans liv, fordi man kan sige, at Lewis' tanker om myten inkarnerer, så at sige, i hans liv. De får krop i hans liv. Der er i hans liv en vekselvirkning imellem tanker og liv. Og man kan se, at nogle af de her spørgsmål er nogle spørgsmål, han meget tidligt i livet begynder at kæmpe med, og som er store spørgsmål for ham. Og de svar, han giver på de her spørgsmål, er med til at forme hans liv. De er med til at bestemme de skridt og valg, han tager i livet. Og så efter at have beskrevet hans liv, hvordan det her er med til at forme hans liv, vil jeg igen vende tilbage til nogle af hans tanker. Så det er på den måde, jeg gør det. Og skal vi se, hvordan tiden går, mens jeg gør det. Ja, det ligger også i overskriften her. Jeg har givet myten ifølge Lewis og i Lewis' liv, altså hvor jeg her har understreget, at det er i Lewis' liv, det drejer sig om. Og der er et billede her af Balder. Det er ikke et fotografi, men det er et, jeg fandt på nettet, som skulle vise Balder fra den nordiske mytologi. Fordi den nordiske mytologi er noget, der meget tidligt griber Lewis, fascinerer ham, drager ham. Og er for ham en sandhed om livet. I 1944, der skriver han en artikel, Lewis, som hedder Myth Became Fact, og myten, der blev faktum. En myte, der blev virkelighed. Og her har han nogle filosofiske overvejelser omkring det at tænke over livet, og det er at erfare livet, og hvilken betydning det har for myten. Og det er også sådan med Lewis, at hans første ansættelse i Oxford, da han blev ansat der, det var i filosofi. Det var den første ansættelse, han fik. Han blev ansat til at undervise i filosofi. Han kæmpede hårdt for at få en ansættelse i Oxford, og det var svært efter Første Verdenskrig at få det, fordi midlerne var ikke så store, som de var inden. Men så er der på et tidspunkt en vejleder, en vejleder, han har haft i filosofi, som får et års ansættelse i USA, og som tager orlov i et år fra Oxford, og han anbefaler så, at Lewis bliver ansat i hans stilling, mens han er væk. Så han bliver ansat der, Lewis, i et år, og så efter det år, så skifter han så til litteratur. Men han har altså en filosofisk interesse også, og det kommer også til udtryk forskellige steder hos ham, den her filosofiske interesse i bøger som Miracles og forskellige andre bøger, kan man se det. Men det her, det er så fra en artikel fra 44, hvor han siger, som tænkere er vi adskilt fra det, vi tænker på. Jo mere klart vi tænker, jo mere er vi adskilt. Jo mere dybt vi bevæger os ind i virkeligheden, jo mindre kan vi tænke. Og det her, det er altså et mere og et mindre. Det er altså ikke en beskrivelse af, at hvis vi er i virkeligheden og engagerer os i den, så tænker vi slet ikke. Eller hvis vi tænker, så er vi slet ikke i virkeligheden. Men det er en beskrivelse af, hvad det er, der sker med os mennesker. Hvis vi er i et forhold, engagerer os, lad os sige, at vi er sammen med vores børn og er optaget af dem. Jo mere vi er optaget af den her situation og det her forhold, vi er i, jo mindre kan vi tænke over det, der sker.
Men hvis vi samtidig med, at vi er der, begynder at tænke over, hvad der sker os imellem, jo mindre kan vi være i situationen. Det kan for eksempel være, hvis man skal, for at tage et eksempel, som Louis ikke giver, for at forsøge at give eksempler på det her. Hvis man skal lære at cykle, og er meget optaget af det, og man hele tiden tænker på, hvordan man skal gøre det, så er det svært at gøre det. Men hvis det sidder på ryggraden og ikke tænker over det, så glider det derudad. Og det her gælder altså også andre ting, siger Louis. Og så siger han i samme artikel, i nydelsen af en stor myte kommer vi tættest på at erfare konkret, hvad der ellers kun kan forstås som en abstraktion. Altså der er noget, der kan forstås, noget om livet, der kan forstås som en abstraktion, men det, som sker så i myten, det er altså noget konkret, der kommer til os. Og han siger videre, hvad der bare var et princip, kan nu opleves. I det øjeblik, vi fastholder princippet, er vi tilbage i abstraktionen. Det er kun ved at modtage myten som en historie, at du erfarer princippet konkret. Der er altså, siger han, noget virkelighed over tilværelsen, som vi godt kan tænke over og sætte på begreb. Men begrebet i sig selv er ikke erfaringen af det. For at tage et eksempel, som Louis bruger i anden sammenhæng, ud fra en lidt anden pointe, at der er forskel på at beskrive, hvor nærende en ret mad er, et måltid mad er, og så spise det. Man kan godt have en stor forståelse af den kemiske sammensætning i en mad, og forstå vitaminerne i det, og hvor nærende det er osv. Men hvis ikke man spiser det, så bliver det ikke nærende for en. Samtidig kan det også være, at man ikke har nogen forståelse for, hvor nærende maden er. Men hvis man spiser den, så bliver den konkret for en. Så bliver den nærende. Det er noget af det samme, der ligger i det her. Siger han videre, det der flyder ind i dig gennem myten er ikke sandhed, men virkelighed. Sandhed er altid om noget, men virkelighed er det, som sandheden er om. Myten er ikke som sandheden abstrakt, den er heller ikke som direkte erfaring bundet til det partikulære. Så han siger, altså det som sker i myten, når vi hører en myte, det kan fx være den nordiske mytologi, som jeg har nævnt tidligere, det er, at vi møder en virkelighed. En virkelighed om det at være menneske. Hvis vi så formulerer noget som en sandhed om noget, siger hvordan det er, for eksempel sætter det på formel, begreb om hvordan det er at være menneske, så er det ikke sandheden i sig selv, men det er det, sandheden er om. Og det som altså sker i myten, det er, at vi kan erfare noget, som vi ellers ikke kunne erfare. Så siger han videre i samme artikel, kernen i kristendommen er en myte, som også er et faktum. Så det er en myte, som også er et faktum. Den gamle myte om den døende Gud, som ikke ophører med at være myte, kommer fra himlen med legender og forestillinger til den jord, som har historie. For virkelig at være kristen, må vi tilslutte os det historiske faktum, og også modtage myten, som nu er et faktum, med den samme fantasifulde omfavnelse, som gælder alle myter. Den her beskrivelse af det at være kristen, er en beskrivelse, Louis selv giver udtryk for. Han har mødt blandt andet gennem samtaler med Tolkien, hvor at han blev bebrejdet, at han ikke kunne forholde sig til det kristne evangelium, det kristne budskab, på en rigtig måde. Hvor at både Tolkien og Louis, også før Louis blev kristen, de var meget optaget af myter, og Louis var meget begejstret for dem. Men kristendommen sagde ham sådan set ikke noget. Og noget af det, som Tolkien sagde til ham, det var, at noget af det, han havde brug for, det var at bruge sin imagination, sin forestillingsevne. Og så på samme måde, som han omfavnede de andre myter, så skulle han også omfavne kristendommen. Kom ind i den, leve i den. Og det han så bliver overbevist om, Louis, gennem det er, at den virkelighed, han møder der, det er også et faktum. Det er noget, der virkelig er sket. Altså det er en historisk virkelighed. Det er noget, som i sig selv har historie, og ikke bare siger noget om det at være menneske. Han siger videre i samme artikel, Gud
er mere end Gud, ikke mindre. Kristus er mere end Balder, ikke mindre. Vi skal ikke skamme os over den mytiske udstråling, som hviler over vores teologi. Vi skal ikke være nervøse over paralleller og hedenske kristusser. De burde være der. Det ville være anfægtende, hvis de ikke var der. Hvis Gud vælger at være myteskaber, og ikke himlen selv en myte, skal vi så afvise at være myteskabere. For det er dette, der er ægteskabet mellem himlen og jorden. Fuldkommen myte og fuldkommen faktum. Der spørges ikke kun efter vores kærlighed og lydighed, men også efter vores forundring og nydelse. Henvendt til den primitive, barnet, poeten i hver af os, og i samme grad etikeren, videnskabsmanden og filosofen. Så her siger han altså, at der findes paralleller til det kristne budskab i andre forestillinger, i andre kulturer, i andre religioner, i andre ideologier, hvis man vil bruge det ord. Men det skal ikke afskrække os. Det ser Lewis i stedet for som tegn på kristendommens sandhed. Inden han blev kristen, så han det som modsigelser. Men i sin omvendelseshistorie sker der det med ham, at han begynder at se dem anderledes. Der sker noget med hans forestillingsevne, hans imagination, og i stedet for ser han det som tegn på noget grundlæggende menneskeligt, og han ser det som tegn også på Guds hånd i verden. Hvordan Gud virker i verden. Og det, som er en guddommelig sandhed, det er det, vi kan se i Kristus, i Jesus, blive faktum der, få kød og blod. Og det sker så, siger han, på en måde, så mennesker kan leve af det i forskellige perioder i deres liv, på forskellige måder og på forskellige niveauer. Men det er den samme sandhed, der møder forskellige mennesker. Året efter, i 1945, der skrev han en anden artikel, der hedder Refleksioner i et redskabsskur. Refleksioner i et redskabsskur. Og den vil jeg også lige give jer nogle citater fra, for det siger også noget om hans grundlæggende forståelse af den menneskelige erkendelse, og hvilken betydning det har for forståelsen af religion. I den her artikel, der beskriver han en oplevelse, han har, at han går ind i et redskabsskur, som er helt mørkt, næsten helt mørkt. Der er lige et vindue i det, hvor at solens stråler falder ind. Og der hvor solens stråler falder ind i redskabsskuret, der kan han se nogle ting på gulvet. Se nogle ting der er. Så på et tidspunkt så kigger han op igennem vinduet. Og da han kigger op igennem vinduet for at se på lyset, så kan han ikke se noget inde i rummet. Han kigger bare efter lyset, man kan ikke se det der er inde i rummet. Og så begyndte han så at reflektere over forskellen mellem det at se på noget, og så det at se langs med noget. Lad sig vejlede af noget for at se på noget. Og det overføres så på andre ting, blandt andet på kristendommen, på forskellen på at stå uden for kristendommen og se på den, betragte den, beskrive den, og så bruge den som det, der kaster lys over det, man ser på. Se langs med den. Og han siger blandt andet, det er blevet forudsat uden diskussion, at den sande beskrivelse af religion gives ikke af de religiøse, men af antropologer. Hvor han, og det var han også selv bestemt af på et tidspunkt, at han læste forskellige antropologiske beskrivelser af religion, og mente, at det var den rigtige beskrivelse. Den beskrivelse, der gavs indefra af de religiøse selv, om hvad det var, de troede på, hvorfor de troede osv., var en misforståelse. Det var dem udefra, der gav den rigtige beskrivelse, som for eksempel beskrivelsen af forståelsen af religion, som i virkeligheden et forsøg på at beherske verdenen. Men det, som i dag bedre kunne beherske verden, var der nogle antropologer, der sagde, var videnskaben, teknologien, naturvidenskaben. Så religion i virkeligheden var et misforstået forsøg på at få greb om verden. Og så siger han, det her det er blevet forudsat uden diskussion, at det er rigtigt. Og så siger han videre, du kan kun forlade en slags erfaring ved at træde ind i en anden. Hvis derfor al erfaring indefra er vildledende, så er vi altid vildledt. Hvor han siger, at hvis man har, kan man sige, den form for antropologiske forklaringsmodel, den form for antropologiske sigte på noget, så er man på forhånd allerede bestemt af noget, som bestemmer ens måde at se på. Vi står altid et bestemt sted og kigger på noget.
Så når vi forlader et sted for at gå et andet sted hen for at se på det, så står vi bare et andet sted. Og derfor må vi altid være bevidste om, fra hvilken synsvinkel vi betragter tingene. Hvad er det, der vejleder vores måde at se på? Og så siger han videre, vi må fra begyndelsen afvise ideen, at det er indbygget i sagen selv bedre eller sandere at kigge på, end at kigge med. Vi må både kigge med og på i alle forhold. Så vi må gøre begge dele. Vi bedrager os selv, hvis vi afviser at komme inden fra sagen og se den indefra, og bruge sagen selv til at se på andet, i stedet for bare at stå udenfor. Vi må begynde uden fordomme over for den ene eller anden form for betragtning. Vi ved ikke på forhånd, om den elskende eller psykologen giver den bedste beskrivelse af kærlighed, eller om begge beskrivelser har ret på forskellige måder, eller om begge tager lige meget fejl. Vi må bare prøve at finde ud af det. Så man kan godt stå uden for kærligheden og beskrive den som kemi i hjernen, eller som andre ting, sociologiske bestemmelser, kulturelle bestemmelser, eller andre ting. Men man kan også være inden for den, og se den indefra på en anden måde. Og vi må gøre begge dele, siger han. De her tanker har fyldt meget hos Lewis, og han skrev dagbog i en lang periode i sit liv. Det var da han blev kristen, han holdt op med det. Han skriver et sted, at der var i hvert fald én ting, som det at blive kristen var gavnligt for ham, hjalp ham med. Det var at holde op med den store tidsspilde, som var i at skrive dagbog. Så det stoppede han med. Men det gjorde han altså, og i den 18. januar 1927, der har han en længere sådan dagsbogsnotat, hvor han siger, og der er mange ting, der sådan er i oprør i ham her. Der skriver han, tænk dig over forestillingsevne og fornuft, og den vanhellige forvirring, som præger mig. Ufordøjet rester af antroposofi og psykoanalyse rodet sammen med ortodox idealisme, samtidig med, at jeg er præget af gammel rationalisme, hvilket råd. Så det er sådan en masse forskellige tanker, der flyder rundt i ham. Han har en ven, som han taler meget med, som er meget optaget af Rudolf Steiner og antroposofi. Hvad siger du? Den 18. januar, der er han 28 år. Ortodox idealisme, det var altså en filosofisk idealisme, var noget, som han var meget præget af gennem den filosofiundervisning, han fik i begyndelsen af det 20. århundrede. Hvis der er nogen, der kender sådan slagordene, så var det altså den tyske filosof Hegel, som prægede engelsk filosofi i Oxford i begyndelsen af det 20. århundrede. Det vender så ret hurtigt faktisk, men det er det, som Lewis selv, de lærer han selv har haft, som var præget af det. Og så et gammel rationalisme, det var den skolelærer, han havde, som også prægede ham. Så det er sådan mange forskellige ting, der flyder rundt. Han skriver videre det samme dag. Han skriver, der er hele tiden den fare for mig, at jeg falder tilbage i den mest barnlige overtro, eller at jeg løber ind i dogmatisk materialisme for at undgå det. Så han har den her splittelse, flyder frem og tilbage mellem tingene. Pludselig opdagede jeg, at jeg tænkte, hvad jeg ikke vil give køb på, er den overbevisning, at det, som forestillingsevnen giver, er i en forstand virkeligt, selvom jeg endnu ikke kan sige, hvordan. Jeg har besluttet mig for at arbejde med Coleridge. Coleridge det er en englænder fra romantikken i England. Med Coleridge forståelse af forestillingsevnen, eller imagination, siger han på engelsk, ikke? Forestillingsevnen. Så snart jeg har tid. Det er den virkelige forestillingsevne. Ingen spøgelser, ingen karma, ingen guruer, ingen forbandet psykisme. Jeg er i for lang tid blevet vildledt af andenrangs idéer. Så han kæmper altså med de her ting. De her ting kommer så også til udtryk i hans litteratur og i hans liv. Og noget af det, som har formet ham meget, det er billeder. Og det her, det er jo et billede fra Narnia. Og han skriver et sted, Lewis, at der er nogen, for eksempel når han skrev Narnia, så var der nogen, der havde den forestilling, at han i lang tid havde studeret forskellige elementer, som skulle indgå i den, og lagt en plan for, hvordan det hele skulle være. Så sådan var det slet ikke, sådan kan jeg ikke skrive. Det, der havde fulgt ham, det var et billede. I mange år, siger han, havde der fulgt mig et billede af en favn, med en pakke og en paraply i sneen. Det var ligesom det billede. Og så det har bare fulgt ham i mange år. Så tænkte han, på et tidspunkt, så skal det virkelig gøres. Og så begynder han at skrive den her bog, Løven, Heksen og Garderobeskabet. Og så mens han skriver, siger han, så lige pludselig så kommer løven ind. Han vidste ikke hvorfra. Lige pludselig kommer løven ind i billedet og river resten af historierne med sig. Og der er så nogle billeder, der ligesom står som, man kunne sige, mytiske for ham, bærende af mening, også den her lampe her. Nu vil jeg sige lidt om Lewis' liv, for så at sætte nogle af de her tanker, give dem kød i hans eget liv.
og hvordan de også har præget hans liv, og hvem han er som person. Han er født i 1898 i Belfast i Nordirland, vokser op der med en ældre bror og sine 2 forældre. Det her hus blev kaldt Little Lea, hvor han voksede op, og han havde altså sine første år der. Så sker der det, at hans mor, Flora Lewis, hun dør i 1908. Der er han 9 år, da hun dør. Og han skriver, at det her citat er fra Surprised by Joy, som er hans overrumlet af glæde, hans form for selvbiografi. Så skriver han: med min mors død forsvandt fra mit liv al rolig lykke. Alt, der var beroligende og pålideligt. Der var stadig meget sjov, mange nydelser, mange stik af glæde, men intet af den gamle sikkerhed. Alt var hav og øer nu. Det store kontinent var sunket som Atlantis. Han har en beskrivelse af, hvordan han ligger i sin seng, han har tandpine, og han kalder på sin mor, han græder, og han kalder på hende, hun kommer ikke, og han kan ikke forstå, hvorfor hun kommer. Og han har en beskrivelse af, hvordan der kommer mænd i huset, han ved ikke, hvorfor døre åbnes og lukkes osv., og han har den her oplevelse af, at hans mor er væk. Og han skriver her, at der var stadig meget sjov, mange nydelser, mange stik af glæde. Og den her glæde, det er jo så en teknisk term for Lewis. Det bliver det for ham i hans erfaring i hans liv, og det er det også i bogen Surprised by Joy, hvor han har den her forståelse af, at man kan have den her oplevelse af glæde, en særlig form for glæde, der kan gribe en, som giver en længsel, som egentlig også er en sorg, en længsel efter noget. Det har han også, men der er en sikkerhed, der dør med hans mor. Han er så alene i huset sammen med sin far, Albert Lewis, og så hans ældre bror, Ronnie. Han mister sin mor der, men på en måde mister han også sin far. Altså han har en beskrivelse af, hans far er der jo, og hjælper ham gennem hele livet, støtter ham økonomisk osv. Men han har en beskrivelse af, hvordan der kommer en afstand mellem ham og hans far. Og hans bror og ham, de finder sig sammen og har et liv sammen i høj grad. Han beskriver, hvordan hans far rammes af dyb sorg, da moren dør, og hvordan han har svært ved at tage sig af de 2 børn, der er efterladt, fordi moren dør af kræft. Og også hvordan faren får svært ved at forstå deres sorg, børnenes sorg. Han er fuldt af sin egen sorg, svært ved at rumme dem. Lewis får efterhånden en afstand til sin far. Han har, og det er noget, der udvikler, den her afstand er så at sige noget, der udvikler sig i løbet af livet for Lewis. Selvom de stadig har kontakt, skriver breve sammen osv., så har de nogle problemer sammen. Senere i livet, der skriver Lewis, hvordan han føler en stor skyld over den måde, han har behandlet sin far på. Men der kommer altså noget ind der er svært for dem begge. Han begynder også at leve i sin egen forestillingsverden. Han skriver her også i Surprised by Joy: da jeg var 6, 7 og 8 år, levede jeg næsten udelukkende i min forestillingsverden. Det er ret tidligt, ikke? 6, 7 og 8 år. Jeg læste, jeg hørte en stemme, der råbte: Balder den smukke er død, er død. Jeg vidste intet om Balder. Men med ét blev jeg løftet op og sat i enorme områder under den nordiske himmel. Jeg ønskede med en næsten sygelig intensitet noget ubeskriveligt. Bortset fra, at det var koldt, omfattende, strengt, blegt og fjernt. Så den her sygelige intensitet, det er den her forståelse af glæde, som han siger, kan ramme. Det er den erfaring, han har. Han rammer sig noget, han kalder glæde, joy, som en sygelig intensitet, en længsel efter noget. En mangel, han har. Og han har altså også den her beskrivelse af sig selv, som en, der i høj grad lever i sin egen forestillingsverden. Han havde ikke et ønske om at i særlig høj grad at være sammen med andre børn. Han var meget glad for bøgerne, og læste dem, begyndte også meget tidligt at skrive. Og man kan også få et indtryk af, at den måde, han i mange situationer forholdt sig til problemer på i sit liv, det var ved at skrive. Skrev meget. Han får så også en ven på sin egen alder ret hurtigt, ikke så langt fra, som har samme interesse som ham, så de finder sammen en del og taler om de her ting. Jeg blev overrasket over, at han fandt en, der lignede ham på den måde. Her er så hans bror, Warren Lewis, også ham og Lewis og hans bror, der er sammen, som de har en del sammen, og de efterhånden, så på et tidspunkt flytter de jo også sammen. Her et andet billede senere fra deres liv.
Jeg vil ikke sige så meget om kvinderne i hans liv, men lad mig lige nævne hende her, Mrs. Moore, fordi han flytter også sammen med hende, og de bor sammen, det er efter 1. verdenskrig, de flytter sammen, han bor sammen med hende indtil 1951. Hun er også, hendes plads i hans liv er også med til, at hun er 27 år ældre end ham, og hendes plads i hans liv er også med til at give en adskillelse i forhold til hans far. Da Louis kommer til, hans far sender ham til England på kostskole, og Louis synes jo, det er forfærdeligt at være der. I Surprised by Joy, da han beskriver det, kapitlet, hvor han beskriver det, hedder koncentrationslejr. Altså, han synes ikke, det var sjovt. Hans bror, Warren Williams, når han skriver om Louis' liv, så mener han, at Louis er ganske uretfærdig over for de skoler, men altså, det er sådan, Louis giver udtryk for det. Efter at han er færdig med skolen og skal videre, så kommer han så til Oxford og bliver optaget der, og så er det, at 1. verdenskrig bryder ud, og han bliver kaldt ind til hæren, til krigen i 1. verdenskrig, sammen med blandt andet en, der hedder Patty Moore. De tager til Frankrig sammen, eller bliver sendt til Frankrig sammen i krigen. Og de giver hinanden et løfte, tilsyneladende, hvor at de siger til hinanden, at hvis en af dem dør, så skal den anden tage sig af den forældre, som er efterladt. Ikke? Altså hvis Louis dør, så skal Patty Moore tage sig af Louis' far, og hvis Patty Moore dør, så skal Louis tage sig af Patty Moores mor. Og der sker jo så det, at Patty Moore han dør i Frankrig, og Louis bliver også ramt af noget granatsplinter og bliver sendt tilbage igen. I den her periode i Louis' liv, der sker der også nogle besværlige ting i forhold til hans far. Fordi da Louis på et tidspunkt får at vide, at han skal sendes til Frankrig, så skriver han til sin far og beder ham, om de ikke kan mødes. Han vil gerne mødes med sin far, som jo også er i Nordjylland, i Dublin, i Belfast. Inden Louis bliver sendt afsted. Men hans far kommer ikke. Da Louis så bliver ramt og bliver såret i Frankrig og bliver sendt tilbage, og han ligger på hospitalet, så skriver han også til sin far. Og han skriver til ham, at han er homesick, han er hjemved, han har det dårligt, han vil meget gerne have, hans far kommer og besøger ham. Det har han brug for, men faren kommer ikke. Og Warren Louis, hans bror Warren, beskriver senere, når han skriver om det her, at hans far havde nærmest en sygelig optagethed af sådan regelmæssighed. Altså han blev angst, hvis han skulle ligesom bryde sin rytme, sin normale rytme, og han forklarede det på den måde, at det var noget af det, der gjorde, at faren holdt ham væk. Det var ikke, fordi faren ikke havde kærlighed til Louis. Han skrev meget med ham, og han støttede ham økonomisk i mange år, indtil Louis kunne klare sig selv. Men den, som Louis så i stedet for fik kontakt med, og som han så resten af livet kaldte sin mor, det var Mrs. Moore. Og han flyttede sammen med hende, og de boede sammen, indtil hun døde i 1951. Deres forhold er et noget lukket bog, og der har mange spekulationer omkring det. Louis skriver ikke om det. Han siger, at der er nogle ting, for eksempel i Surprised by Joy, siger han, at der er nogle ting her, jeg ikke kan skrive om, og det vil jeg ikke gøre. Der er også nogle breve fra ham, hvor han skriver til nogle af sine venner, hvor han har fortalt dem om nogle ting, hvor han siger, at det, jeg har fortalt dig her, det må du ikke sige til andre. Det skal være lukket og sådan noget. Der er et lukket rum der i hans liv. Men han kommer så til Oxford, som han jo ønskede, og bliver optaget der, det som er kaldt byen med de drømmende tårne, og som han havde også så en drøm om at blive fellow. Han bliver fellow på Magdalene College, bliver ansat der. Noget af det, som har præget ham, når han selv beskriver det i Surprised by Joy, og også præget hans liv, og det er den her forståelse af længsel eller glæde, som bestemmer mange af de valg, han har. Og noget af det, som sker med ham også i hans opvækst ret tidligt i livet, det er, at han mister troen. Han er vokset op sådan i et anglikansk hjem, gået i kirke og så videre, men han taber troen. Men han har stadig den her følelse af længsel efter noget. Og så skriver han der i Surprised by Joy: utilfredsstillet længsel er mere dragende end andre former for tilfredsstillelse. Jeg kalder det glæde,
som her er en teknisk term og må kraftigt adskillelse fra lykke og nydelse. Glæde i min betydning har et karakteristika fælles med de andre, kun et, nemlig det faktum, at den, der har oplevet det, søger det. Bortset fra det, kan det i sin essens næsten kaldes en form for sorg eller smerte, men det er en slags, som vi ønsker. Jeg tvivler på, at den, som har smagt det, vil nogensinde bytte det for alle glæder i verden, hvis han kunne. Men glæde er aldrig i vores magt, i modsætning til nydelse, som ofte er. Undskyld, hvad sker der? Ja. Nej, det er ikke det er i hvert fald som jeg i mit hoved forbinder med det. Han kalder det også, han bruger også det tyske ord Sehnsucht, som betyder længsel, altså om det. Men vil du beskrive det som en form for sorg? Nej, okay. Ja, ja, ja. Det er det, men det er så også for ham forbundet med en smerte, en sorg. En smerte af, at her er der en glæde, som er så stor, som jeg smager lidt af, men jeg vil have mere af det. Og han har også en beskrivelse af, at det er ikke noget, han ved sig selv kan tage. Det er noget, der må ske med ham, og som han har altså nogle gange en erfaring af. Så beskriver han videre, det var sådan, min forestillingsevne var indrettet. I modsætning til det havde jeg mit intellektuelle liv. De to hemisfærer, altså to hjernehalvdele, de to hemisfærer i min hjerne stod i skarp kontrast til hinanden. På den ene side var der et hav med masser af øer af poesi og myte. På den anden en glat og overfladisk rationalisme. Næsten alt, hvad jeg elskede, troede jeg var indbildning. Næsten alt, hvad jeg betragtede som ægte, anså jeg for grumt og meningsløst. På den tid kunne jeg næsten have sagt med Santayana, det var en spansk filosof, alt godt er indbildning, alt virkeligt er ondt. Så han har altså den her beskrivelse af en splittelse i sit liv. Han har på det her tidspunkt en forestilling om, at det, som er sandt, det er det, man kan måle og veje. Det er det materielle. Men det har ingen betydning for ham. Det, som har betydning for ham, det er, som han her kalder poesi og myte, fortællinger. Det er det. Det er der, man kan finde værdi, etik, moral osv. Det var min situation. Det, som optog mig, var guder og helte, nymfernes have, ridder og den hellige gral. Det, jeg troede på, var atomer, evolution og militæret. Så der var altså den her splittelse hos ham, og han kæmpede hårdt for at få det forenet på en eller anden måde. Der er nogen, der har beskrevet Lewis på den måde, at han er i virkeligheden en skuffet digter. At det, han egentlig ønskede at være, det var digter. Og de første ting, han udgav, det var digte. Men det lykkedes ikke for ham. Han blev ikke sådan anerkendt for det. Og der er nogen, der siger, at de heller ikke var særlig gode, hans digte. Det synes jeg er svært ved at vurdere sådan noget. Men han forsøger at få en forening af de her ting. Men selvom han er ateist, som han forstår sig selv, så er der ting, der begynder at skubbe ham i en anden retning. Og han skriver, at en ung mand, som ønsker at forblive en sund ateist, kan ikke være for forsigtig i forhold til, hvad han læser. Der er fælder alle vegne. Så han har den her beskrivelse af, at han hele tiden falder ind i nogle fælder. Han læser nogle personer, som er dragende, og som giver ham en anden forståelse af, hvordan tingene hænger sammen. Og en, som gør det, er jo blandt andet Tolkien, hvor at han mødes med Tolkien, som jo så også bliver ansat som professor i Oxford i middelalderlitteratur. Og de mødes blandt andet på den her The Eagle and Child i Oxford, og efterhånden, og de mødes også i Lewis' rum, og efterhånden så får det også det navn Inklings, ikke, som er jo egentlig et navn, de stjæler fra en student, som havde en gruppe, der hed The Inklings. Men de mødes så her, The Bird and Baby kaldte de det, den her café, og de mødte også hos Lewis. Og Lewis var den, der var den samlende faktor i det her møde. Han var den, som samlede folk omkring sig. Han var den, som folk beskrev som en, der var meget udadvendt på den måde. Altså, man kunne jo let nogle gange få et indtryk af Lewis, når han beskriver sig selv som sådan en dreng, der bare sidder med sine egne bøger, at han var egentlig indadvendt. Men der er dem omkring ham, beskriver ham som en, der samlede folk omkring sig, og som var optaget af venskaber. Og en af dem er jo Tolkien,
Tolkien står så ikke så for Lewis, som man kan sige. Han har faktisk et af sine breve, så har han en graduering af sine venner, ikke? Hvor han har nogen, han siger, at der er første kategori og anden kategori. Og Tolkien hører til anden kategori, ikke? Men dog en ven. I de 4 kærligheder, der har han en beskrivelse af forskellige kærligheder, altså 4 kærligheder, ikke? Og når han beskriver venskabet, friendship, så får jeg i hvert fald et indtryk af, når jeg læser det, at i den bog, så er det egentlig den kærlighed, han er gladest for, som betyder mest for ham. Og han har blandt andet den her beskrivelse her af venskabet, som må man også få en fornemmelse af de Inklings, hvad de gjorde, hvordan han elskede at gå tur. Louis gik ture sammen og så videre. Så skriver han her: når hele gruppen er sammen, vil hver enkelt fremelske det, der er bedst, klogest og sjovest i alle de andre. Det er de gyldne øjeblikke. Når 4 eller 5 af os efter en hård og lang gåtur kommer til vores kro, når hjemmeskoene er på, vores fødder er vendt mod pejsen og øllen er ved albuen, når hele verden og noget ud over verden åbner sig for os, mens vi taler sammen, og ingen har krav på eller ansvar for andre, men alle er frie og lige, som om vi først mødtes for en time siden. Samtidig med, at en hengivelse, modnet gennem årene, omgiver os. Livet, det naturlige liv, har ingen bedre gave at give. Så han har altså en beskrivelse af, hvordan vennerne omkring ham betyder noget, og man kan jo også se, at de samtaler, han har, det er med til at forme hans liv og hans skrifter. Han læser jo op af sine skrifter, og også derfor de andre får respons fra andre. Han giver andre respons, og det former ham. En af hans venner, som altså er så i første kategori, det er Owen Barfield, som han har mange samtaler med. Owen Barfield, det var ham, som var antroposof i en eller anden forstand, meget optaget af Rudolf Steiner. Og han har i stedet en beskrivelse af Owen Barfield som en ven i den forstand, at han læste alle de rigtige bøger. Han forholdt sig til alle de rigtige ting. Han var interesseret i alle de rigtige ting, men han fik altid den forkerte mening ud af det. Han læste den altid direkte, de forskellige ting læste han direkte modsat, end hvad Lewis gjorde. Og de havde mange diskussioner, og det gik, imellem dem så gik det under udtrykket The Great War, den store krig. De diskuterede de her ting igen og igen. Men Owen Barfield var også med til at bevæge ham væk fra en ren materialistisk forståelse af verden. At det hele er materielt. Og det beskriver han blandt andet på den her måde. Barfield overbeviste dem om, at det vi hidtil havde ment, gjorde det umuligt at udarbejde en teori om viden. Der er lidt filosofi i det her, det må I tage med. Vi havde været i den tekniske betydning realister. Vi accepterede som urokkelig sandhed det, der kom til os gennem sanserne. Men samtidig fortsatte vi med at fastholde en forståelse af bevidstheden, som forudsætter et teistisk eller idealistisk verdensbillede. Vi mente, at abstrakte tanker, hvis de følger logikken, giver uafviselig sandhed, at vores moralske domme var gyldige, og at vores æstetiske erfaring ikke kun gav nydelse, men også værdi. Barfield overbeviste mig om, at det ikke hang sammen. At acceptere en behavioristisk teori om logik, etik og æstetik, at tro, hvad behaviorister tror, er noget, min hjerne ikke kan. Jeg blev derfor tvunget til at opgive realismen. Hans opgivelse af det, han her kalder realismen, er altså en tankemæssig, sådan beskriver han det. Der er selvfølgelig også følelser involveret, men det er altså også et spørgsmål om argumenter for det. Og det, der ligger i den betydning, han har her, den tekniske betydning, som man siger, er at være realist, det er altså at være naturalist eller materialist, at alt, hvad der er, det er det, man kan mærke, føle, måle og veje. Men, siger han, hvis alt skal forklares ud fra instinkt, sådan som behaviorister gør, al menneskelig erfaring skal forstås ud fra instinkt, så må også vores erkendelse, vores forståelse af sandhed, forstås ud fra instinkt, forklares ud fra instinkt. At det, vi tror er sandt, det tror vi er sandt instinktivt. Men hvis det, vi tror er sandt instinktivt, så kan vi ikke vide, at det er sandt. Så er det bare instinkterne, der dikterer det for os. Og hvis vi tror, at instinkterne dikterer alt for os, så er det i virkeligheden instinkterne, der har fået os til at tro, at instinkterne dikterer alt for os. Hvis I er med på tankerækken, argumentationen. Og han siger, det giver ingen mening. Det giver ingen mening. Sandhed forsvinder. Vi kan ikke fastholde noget som sandt. Heller ikke den materialistiske forståelse af verden kan vi fastholde som sand, hvis det er den, der skal bestemme det hele. Vi kan ikke fastholde moral som sand, værdier. Vi kan ikke fastholde æstetik, smukt og grimt som sandt osv. Så han kunne simpelthen ikke blive i den forestilling, han havde haft tidligere. Og det er jo så det, der er med til at bevæge ham fra til først at blive en teist i en eller anden forstand. En tro på, at der er en idé, eller en person, eller en Gud, som kommer før det materielle. Og så senere hen, så blive kristen.
Ja, her er forestillingsevnen, som er I stadig med mig? Ja, lad mig lige læse det her op for dem, som følger med på nettet. Vi var alle digtere og kritikere. Vi lagde stor vægt på forestillingsevnen, altså imagination, i en særlig coleridgiansk betydning, Coleridge, en englænder. Så det blev vigtigt at skelne mellem forestillingsevne og fantasi. Altså imagination and fantasy, det var ikke det samme for dem. Forestillingsevnen, imagination, var det, som giver os en særlig måde at anskue tingene på, og komme ind i tingene og forstå dem på. En person, som Lewis læste, var James Frazer, en antropolog og religionshistoriker, som netop forstod religion og forklarede de forskellige religioner som et forsøg på at kontrollere verden, forstå verden, men en misforstået måde at gøre det på. Og så på et tidspunkt har Lewis en samtale, som ryster ham, siger han. Tidligt i 1926 sad den mest hårdfører af alle ateister, som jeg kendte på mit værelse, lige ved kaminen, og sagde, at beviserne for evangeliernes historicitet var overraskende gode. Mærkeligt, fortsatte han. Alle Frazers idéer om den døende Gud. Mærkeligt. Det ser næsten ud, som om det faktisk har fundet sted en gang. For at forstå, hvorfor det rystede mig, er man nødt til at kende manden. Han har ikke siden vist nogen som helst interesse for kristendommen. Hvis han, kynikeren over kynikere, den hårdeste af de hårde, ikke var reddet, som jeg dengang tænkte, hvad kunne jeg så gøre? Var der ingen udvej? Så der var altså noget, der begyndte at snige sig ind på ham. Hans imagination, hans forestillingsevne, var der nogen, der begyndte at pille ved. Han begyndte at forestille sig tingene anderledes. At noget af det, som er sket i Jesu historie, historien om Jesus, hæver sig over, hvad antropologer sådan generelt forstod som myter. Men at det er noget, som i virkeligheden er et faktum, en virkelighed, som er kommet ind i vores verden. Den første bog, han udgav, som begyndte at gøre ham kendt, og det var så efter, han var blevet kristen, The Problem of Pain, om lidelsens problem. Der skriver han, i alle udviklede religioner finder vi 3 elementer i kristendommen, yderligere 1. Så her har han altså en beskrivelse af alle religioner. Og jeg har så angivet de her 4 ting, han nævner i den bog. De 3 første ting, siger han, gælder alle religioner, altså alle udviklede religioner, som han kalder det. Det ene er, at det er det hellige. En erfaring af noget helligt, af noget, der er farligt, skræmmende og tiltrækkende. En erfaring af moral, altså at der er noget, der er rigtigt og forkert. Og så det tredje er, at de 2 ting forbindes. At den pligt, vi har, den moral, vi har, kommer fra det hellige. Det finder han i alle. Og det sidste element, som så særligt gælder kristendommen, det er altså Jesus, som kommer ind. Og han har så den her beskrivelse fra Mere Christianity, det er kristendom, om Jesus, hvor han siger, et menneske, som kun var et menneske, og sagde det, som Jesus gjorde, må enten være sindssyg, som det menneske, der siger, at han er et spejlæg, eller også er han djævlen fra helvede. Du må foretage dit valg. Enten var han og er Guds søn, eller også en tosse, eller det, der er værre. Så han står herover for et valg, beskriver et valg, og det er også det valg, han siger, at alle mennesker står overfor, når vi læser evangelierne, hører om Jesus. Man kan ikke bare sige, som man siger, der er mange, der siger i hans samtid, at det var et stort menneske, som lærte nogle ting, vi kan lære noget af. Det giver ikke nogen mening. Han var en tosse, eller også var han ond. Man kan ikke bare sige det andet, eller også var han virkelig det, han sagde, at han var. De her idéer og forestillinger kommer jo så også til udtryk i hans fortællinger, i hans science fiction, i hans Narnia-bøger. På forskellige måder kommer de ind der. De ligger der på forskellige måder. Det er jo tydeligt, at han har en vis tøven over for allegori, i den forstand, at alle elementer skal passe. I den forstand er Narnia jo ikke allegori. Men det er jo tydeligt, at der er nogle ting, der har en direkte betydning. Og det siger han jo også selv. Han giver udtryk for, at løven Aslan er jo et billede på Kristus. Det kommer til udtryk. Og nogle af de andre ting, som jeg har nævnt her om Lewis, kommer også til udtryk andre steder i hans beskrivelse af de her mennesker. I hans beskrivelse af sådan en som Justus, for eksempel, hvordan han udvikler sig gennem bøgerne og bliver et bedre menneske. Den har også beskrivelse her, som man kan finde det fra Løven, Heksen og Garderobeskabet, hvor der står, da de hørte navnet Aslan, følte hver af børnene pludselig noget røre sig i sit indre. Edmund mærkede en følelse af gådefuld angst. Peter følte sig pludselig modig og eventyrlysten. Susan havde det som om en herlig duft eller en livlig musikstrofe lige var glædet forbi hende. Og Lucy fik den fornemmelse, man har, når man vågner op om morgenen og kommer i tanke om, at ferien eller sommeren skal til at begynde.
Så der er altså nogle menneskelige erfaringer, nogle menneskelige følelser, som vi har og kan nikke genkendende til, som Lewis forbinder med Jesus, med Kristus, med Aslan her. Og her mener han altså, at der er noget grundlæggende menneskeligt, noget grundlæggende menneskelig erfaring, som giver mening til os og til ham, når vi kommer ind i det kristne budskab. I Morgenvandrerens rejse, der er der en beskrivelse af, hvordan Edmund og Lucy, som er der i bogen Morgenvandrerens rejse, hvordan de får på et tidspunkt at vide, at Aslan, de kan ikke komme tilbage til Narnia mere. Det er slut. De er blevet for gamle. De hører ikke til her mere. Og så bliver de kede af det. Og de siger, og han spørger, hvorfor de er kede af det. Han siger, at de er kede af det, fordi nu kan de ikke møde ham mere, være sammen med Aslan mere. Det er det, de ønsker. Og så siger Aslan, men I vil komme til at møde mig, mit kære barn, sagde Aslan. Er du også der, sagde Edmund, altså når de skal tilbage. Ja, sagde Aslan, men der har jeg et andet navn. I må lære mig at kende under det navn. Det var grunden til, at I blev bragt til Narnia. For ved at lære at kende mig et stykke tid her, vil I bedre kunne kende mig der. Så Lewis, han har altså en tanke om, at vi kan møde elementer af Kristus forskellige steder. Og Kristus kan møde os på forskellige måder, forskellige steder, som en forberedelse. Som en erfaring af ham, som vi også kan have med os, når vi er andre steder. Også i Morgenvandrerens rejse, der er Lucy på et tidspunkt inde i et hus, som er magisk og mystisk, og der er forskellige bøger, hun læser. Og der er en bog, hun læser, hun bliver meget optaget af. Og det er en bog, når hun har bladret i den, kan hun ikke bladre tilbage. Og hver gang hun har læst en side, kan hun ikke huske, hvad hun har læst. Men hun er meget optaget af den. Det er en fantastisk bog. Det er den bedste bog, hun nogensinde har læst. Hun kan bare ikke huske den, når hun har læst den. Udover at det er den bedste bog, hun nogensinde har læst. Der er en beskrivelse af det her, hvor der står, her var der færre billeder, men de var meget smukke. Og det Lucy begyndte at læse, mindede mere om en historie, end om en formular. På engelsk bruger han ordet spell-formular. Det fortsatte 3 sider, og inden hun var færdig med den første, havde hun glemt, at hun overhovedet læste. Hun levede sig ind i historien, som om den var virkelighed, og som om billederne også var det. Da hun åbnede den 3. side og kom til slutningen, sagde hun, det er den smukkeste historie, jeg nogensinde har læst, og nogensinde vil komme til at læse i hele mit liv. Så senere så møder hun Aslan, og så siger hun, vil jeg nogensinde komme til at læse den historie igen? Den jeg ikke kunne huske. Vil du fortælle mig den, Aslan? Gør det, gør det. Og han svarer, jeg vidste, ja, jeg vil fortælle dig den år efter år. Her er der en beskrivelse af det her stik af glæde, længsel efter noget, som griber, og en historie, hun kommer ind i og lever i, som en virkelighed, som er hendes, og som peger frem mod noget andet. Og det er så det, som Aslan vil fortælle hende og følge med hende og føre hende videre ind i. Tiden går. Har I tid til lige inden en kop kaffe? Ja. Jeg vil slutte med en prædiken, så at sige. Lewis, han holdt nogle prædikener. Den første, han holdt han i 39. Og der har nok været noget i det, han har betragtet det lidt som en krigstjeneste efter 2. verdenskrig var brudt ud. Han var jo stadig i Oxford. Og han blev så spurgt om at prædike i Universitetskirken i Oxford i 39. Og det var ikke almindeligt dengang, at folk, der ikke var ordineret, prædikede. Men det gjorde Lewis så. Og han prædikede så igen i 41 samme sted. Og jeg vil give jer nogle citater fra den prædiken, han holdt i 41, hvor han jo fortrinsvis prædiker til studerende i Oxford. Og som der er en beskrivelse af også om, hvordan kirken er fuld. Og de her prædikener, altså den her prædiken 41, viser også noget om, hvad det er, Lewis mener er vigtigt at få formidlet til mennesker. Og noget af det, han siger her, det er, vores Herre, den hedder Herlighedens byrde, den her prædiken. Vores Herre mener ikke, at vores lyster er for stærke, men for svage. Vi er halvhjertede skabninger. Vi fjoller rundt med alkohol, sex og ambitioner, når uendelig glæde tilbydes. Vi er som et uforstående barn, der bare vil lege med mudderet i rendestenen, fordi han ikke kan forestille sig, hvad det betyder, at han kan få en ferie ved havet. Vi bliver for hurtigt tilfredse.
Man kan jo hurtigt tænke, at her er der noget erfaring, som Lewis selv har gjort sig i sit eget liv. Vi har følelser, vi har lyster, vi har lidenskaber. Men vores problem er ikke, siger han her, altså, at de er for stærke, men at de er for svage. Vores problem er, at vi hæfter dem ved noget, der ikke kan give os det, som vi i virkeligheden gerne vil have. Og det, som tilbydes os, siger han, det er uendelig glæde. Det er ikke bare sådan en lille glæde, men det er en uendelig glæde. Og det, vi har brug for, det er at forestille os, få en forestillingsevne, som kan se, hvad det betyder. Så vi kan nå derhen til det, som vi er bestemt for, som alle mennesker er bestemt for. Han siger videre, hvis vi er skabt til himlen, så vil lysten efter det sted allerede være i os. Men det har endnu ikke nået sit sande mål. Og det, vi ellers lyster, kan synes som en fjende af himlen. Hvis et evigt, uendeligt gode er vores virkelige mål, så vil alle andre goder, som vores længsler binder os til, være til en vis grad falske. De står i et symbolsk forhold til det, som virkelig tilfredsstiller. Den her tanke, hvis vi forbinder den her tanke med Lewis' mytebegreb, så kan vi se, at der både er en gavmildhed i Lewis' forståelse, og også en polemik. Begge dele. Der er en gavmildhed i den forstand, at han siger, at der ligger i alle mennesker en lyst efter himlen. Den ligger der og præger os. Og den er altså også med til at bestemme de myter, som skabes, de forestillinger, som skabes. Men de forestillinger, som skabes, er i virkeligheden også med til at føre os vild. Ødelægge det for os, som er vores sande mål. Det er ikke den egentlige tilfredsstillelse, det er ikke det egentlige gode, men det er en forvanskning af det, en fordrejning af det. Og nogle gange kan Lewis tale meget rosende om forskellige idealer, for eksempel den nordiske mytologi, som han er grebet af, og andre gange kan han være meget barsk i sin afvisning af forskellige forestillinger om, hvad mennesker søger og ønsker som deres mål. Han siger videre i prædikenen her, de bøger eller den musik, som vi troede indeholdt skønheden, vil bedrage os, hvis vi stoler på dem. Det var ikke i dem, det kom kun gennem dem. Og det, der kom gennem dem, var længsel. Disse ting, skønhed, minder fra fortiden, er gode billeder på, hvad vi virkelig lyster. Men hvis vi antager, at de er sagen selv, bliver de stumme afguder, som knuser hjerterne på dem, der tilbeder. For de er ikke sagen selv. De er kun duften fra den blomst, vi ikke har fundet. De er et ekko af en melodi, vi endnu ikke har hørt. De er nyheder fra et land, vi endnu ikke har besøgt. Noget, der fylder meget hos Lewis, også når man læser hans prædikener, det er faktisk noget, der er gennemgående i hans prædikener, det er talen om himmel og helvede. Det kommer igen og igen. Han giver også selv udtryk for på et tidspunkt, at der er nogen, der har kritiseret ham for at tale for meget om helvede. Man ser det for eksempel i bogen Helvedes Blækhus, ikke, hvor han skriver om en djævel, der skriver til en anden djævel. Men han fastholder, at det, som mennesket er bestemt for, det er en evighed. Det er en evighed. Mennesket er et evigt væsen, som er anlagt for noget evigt og bestemt for himlen. Og de erfaringer, vi gør os af skønhed og godhed osv., de er, så at sige, berøringer af det evige. Vi søger den evige skønhed, det evige gode, det virkelig gode. Men det, vi typisk gør, det er at vi misforstår, hvad det går ud på. Og det altså gælder om, det er at finde den skønhed og den evighed, som er blevet historie i vores historie, nemlig i Jesus. Jeg stopper der.